Leute, Epi. Ey, ma. Ja, ist okay. Leute, Epi. Power. Hvad? Du kan ikke spille. Tjek lige, hvor lang tid. Jeg tjekker lige, hvor lang tid. Ej, kan ikke lige ham der. Kan ikke lige ham der. Han skal blive med. En halv time. En og en halv time, mand. Hvad fanden skal vi så spille? Jeg vil gerne spille, jeg skal til, jeg vil gerne spille, jeg skal til, jeg vil gerne spille, jeg skal til at spille pam. Så skal vi så ikke bare køre noget opvarmning. En to og en halv time. Er I klar? Vi tager en opvarmning. Ja. Vi tager noget casual. Det er nærmest det samme. Åh nej, vi spiller ikke med cheats. Men altså, det synes jeg heller ikke, vi skal, fordi det gjorde vi lidt for meget i går, synes jeg. Hold nu kæft. Sebastian, jeg fløj bare rundt og alt muligt, altså. Nej, går ej. Jamen, du havde været godt mode på. Nej, jeg havde ej. Spiller I med cheats? Jeg havde det bare. Det gjorde vi i går. Det var bare lige sådan en joke til sidst. Na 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 na. Men vi spillede 100% seriøst i går. Det er ens joke, mand. Skal vi sige, Lilla går B, vi andre går A. Hey, what? Jeg blev kigget. Hvad tager vi? Jeg røg ikke. Vi tager bare CT. Hallo, jeg røg ikke med, mand. Jeg blev kigget. Hvad? Og jeg bruger den der stat track, du gav mig. Så bliver jeg blokeret, jo. Men du kan bare join. Nej, det kan jeg ikke nemlig, for den er kun sat op til 2-2, den bane, du har hentet. Nej, det er ikke... Det er med andre folk. Men jeg kan ikke join. Du kan se på. Ej, min ping, den er fucking høj! Hvad sker der for min ping lige nu? Det er skud. Hold. Nej! Det må være dig fra! What? Han kunne bevæge sig. Han kunne skyde. Yay, hacker. 100%. Jeg flyver også rundt alt muligt pis. Jeg lagger sindssygt meget. Den penge er også mega høj, ikke? Jo. Jo, den er fuck den høj, mand. 300. Shit. Det er det, jeg spillede med sidst. Hvad holder I på? Se.